I en revolutionær situation som den, der råder i dag i Grækenland, er det selv sagt uhyre vanskeligt at danne sig et billede af, hvordan det hele har udviklet sig. Men én ting skal der dog ikke være tvivl om. Det er den bygning bag mig symboliserer, det græske parlament, er helt og aldeles sat ud af funktion. Og det er ikke godt at vide, hvornår demokratiet er der kan blive indført. De unge generaler undskylder deres kup med en et lede ved den græske parlamentarisme. De hævder, at denne parlamentarisme havde bragt landet til randen af kaos og opløsning, og indrømmes måde, at hvad der i de senere år er sket derover i parlamentet, ikke har været den mest effektive form for folkestyre. Men det var i hvert fald en regeringsform, der tilstræbte, som stræbte efter at være et arbejdsdygtigt demokrati. Og så må enhver gøre op med sig selv, hvad man foretrækker. Et måske noget famlende folkestyre, eller et gennemført, ubesmykket diktatur. Kong Konstantin synes ikke at have været med blandt initiativtagerne til dette kup, men selv efter den mest forsigtige vurdering tør man fastslå, at kongen alligevel har været med til at fremkalde udviklingen. Han har længe leget med ilden, og nu har han brændt fingrene ganske alvorligt. Han har forsøgt at manipulere med de politiske partier inden dette kup. Monarkiet har direkte søgt at sprænge det største græske parti, Centerunionen, hvilket lykkedes, fordi kongen gik imod partiets linje, fordi programmet i dette parti var imod kongens interesser. Dette har naturligvis været med til at skabe usikkerheden for parlamentarismen. Med andre ord havde kongen optrådt som monarkerne i de forskellige europæiske kongedømmer, de skandinaviske lande, i Holland, Belgien og i Storbritannien. Havde han holdt fingrene væk fra politik, var situationen i Grækenland i dag en ganske anden. Nu er magten overtaget af officererne. Nu er diktaturet her. Man sammenligner den officersgruppe, der har taget magten, med de såkaldte Young Turks, der er blevet et begreb i international politik. Det er officersgrupper som dem, der kontrollerer magten i Tyrkiet, i Egypten og i Sydvietnam. Kuppet her i Grækenland har også sin Nasser. Det er chefen for det 3. armékorps, oberst Souitakis. Og om han vil udvikle sig til den egentlige magthaver, må tiden jo vise. Sammenlignet med begrebet The Young Turks, de unge aktivistiske officerer, der mener, at kun den faste militære hånd kan lede et samfund, kan også understrege sig den omstændighed, at 6 ældre generaler er blevet afskediget.